Jeg hedder Mathias Kløjgaard, og jeg vil vise en omvendt kongevending. Jeg bruger mit venstre pagajblad i den modsatte side af, hvor jeg normalt ror med det. Og så trækker jeg forenden så dybt under vand, at jeg kan lave sådan en vending lige på stedet, hvor jeg er. Det er sådan lidt taget ud fra sådan en slalom-kajak-tag, hvor man bruger begge sider med begge blade. Og desværre er det, at jeg trækker al min vægt rundt den modsatte vej af, hvad man normalt gør i noget, der hedder et stern-turn. Jeg har faktisk oplevet nogle enkelte gange, at jeg kan bruge det, men det er primært blær. Og det er sådan lidt for også at træne nogle andre aspekter af sådan det der med at dykke, og sådan. Det bruger vi jo meget.